Velkommen til video nummer 5 om termodynamik på kemi på A niveau. Den her video den skal dække van Hoffs ligning og hvordan vi dybest set kommer fra gipsenergier i standardtilstande til ikke standardtilstande og kobler det til ligevægte. Og i den sidste video der fik vi et utroligt stærkt værktøj, nemlig at vi fandt ud af, at når gipsenergien for en eller anden reaktion var under 0, så viste det sig, at reaktionen var spontan på et makroskopisk niveau, så den forløb simpelthen til højre, hvis det var tilfældet. Og det her koncept, som er utrolig stærkt, hvis vi nu begynder at kombinere det med det, vi ved om ligevægte og de koncepter, vi ligesom har derfra, så har vi sådan set et ret stærkt kemisk sådan power tool til at anskue reaktioner. Og hvis vi også kombinerer det med noget af den viden, vi har fra kinetik, jamen så har vi faktisk et rigtig stærkt overblik over den fysiske kemi. Så spontaniteten af de her reaktioner afhænger altså af gipsenergien og ikke gipsstandardenergien. Og det er jo meget ofte den, vi har, for det er den, vi ligesom kan regne ud ved opslag ud fra entropier og entalpier. Så vi har altså brug for et værktøj til ligesom at gå fra gipsstandardenergier til gipsenergier. Og der har vi heldigvis sådan to ligninger, som disse to, som er ganske simple, hvor man i virkeligheden bare skal kende sådan koncentrationen af et stof eller partialtrykket, hvis nu det er en gas, man har i stedet for. Så det er to nye ligninger, de er rimelig nemme at bruge, og vi kan godt bekræfte, at det ligesom stemmer, hvad vi har lært indtil videre, for hvis man indsætter sådan standardtilstanden, altså en molær eller en bar af stoffet ind i den her ligning, så får man ligesom Ln til 1, og det er som bekendt 0, så bliver hele det her led jo 0, og så står der ligesom, at ens gipsenergi er bare ens gipsstandardenergi. Og det var jo tilfældet, ja, hvis det var et standardtilstand. Så det her, det kan vi altså godt bruge. Så lad os lige prøve at bruge dem her, og kigge på en reaktion, som er en ægte ligevægt. Og vi tager nogle helt tilfældige stoffer, C, D, A og B, og nogle koefficienter med de små bogstaver her. Og lad os prøve at se, om vi kan regne nogle ændringer i gipsenergien. Så først og fremmest så har hvert stof selvfølgelig sin egen gipsenergi, og den kunne man jo så regne ud ved at slå standard gipsenergien op for stoffet, og så ligesom også regne det her ud med koncentrationen. Så det kan vi gøre for alle fire stoffer. Det er okay. Ændringen i gipsenergien, delta G, det må jo så være den helt almindelige udregning, da gipsenergien jo er en tilstandsfunktion, så vi tager ligesom bare de produkter vi har, og ligesom ganger koefficienterne på gipsenergierne for dem, og så trækker reaktanterne fra. Det er også okay. Og så kan vi jo dybest set bare indsætte alle de her gipsenergier for A, B, C og D ind i den her formel. Og så får man jo dybest set noget, som vi kan dele op i, at der ligesom er nogle dele, der har med sådan koefficienterne og gipsstandardenergierne at gøre. Og så har vi ligesom nogle led her med koefficienterne og RT og LN til koncentrationen af vores stoffer. Udmærket. Kan vi forsimple det her? Ja, det kan vi godt. Vi kan bruge en af vores logaritmeregneregler, som siger, at hvis man har sådan et logaritme til noget, med, som er en potent, som altså har en eksponent, så kan eksponenten ligesom komme ned her foran og blive ganget på ln til det, man nu har. Og det kan vi bruge med alle de her fine koefficienter. Så den kan vi i virkeligheden få indsat sådan ind i logaritmerne her og ligesom blive opløftet, sådan så det er eksponenter i stedet for. Okay. Kan vi gøre mere? Det kan vi godt, ja. Vi kan bruge endnu en logaritme, eller rettere to logaritmeregneregler, nemlig at når man lægger sådan to logaritmer sammen, så kan man i stedet for opskrive det, som at man ganger dem sammen inde i parentesen, eller at man trækker dem fra hinanden, så er det at dividere dem med hinanden. Så det kan vi i virkeligheden bruge på alle de her ln-enheder, vi har her, og jeg har lige sat også r og t uden for en parentes, for det var jo ligesom i alle ledene her. Så det håber jeg er okay. Men lad os prøve at gøre det her. For så kan vi i virkeligheden få opskrevet det her på en meget fin og kompakt måde, hvor vi ligesom har koncentrationen af vores stoffer, og vi har ligesom produkterne øverst opløftet i de koefficienter, man bruger, og så har vi ligesom reaktanterne nederst på samme måde. Og det der er ved den her brøk, det er, at den kan I forhåbentlig genkende. For det her, det var jo det, der var en reaktionsbrøk, når man havde med ligevægte at gøre. Så bingo, bango, bongo. Nu er vi altså fremme ved, at vi har noget skrevet op, hvor vi har den her forandring i gipsenergi og standard gipsenergier, og så har vi sørme også noget med reaktionsbrøkke for ligevægte. Så det her det begynder at se rigtig sjovt ud. Med introduktionen af ligevægtsreaktioner kunne det være meget oplagt at spørge sig selv om, hvad så, når der er en ligevægtstilstand? Ja, vi kan starte med det, vi ved, nemlig at hvis reaktionen er spontan mod højre, så havde vi jo ligesom det her tilfælde, at delta G skulle være under 0. Modsat kan vi sige, hvis reaktionen så skal være spontan til venstre,
så må det ligesom være det modsatte, der tilfælde. Så må delta G ligesom være over 0, og alternativt kunne man også beskue det her ligesom ved bare at flytte rundt på reaktanter og produkter. Det giver den samme definition. Hvis man havde en ligevægtsreaktion, der var ved ligevægt, så var definitionen jo lige præcis, at der hverken var en spontan reaktion mod højre eller venstre, men at de to reaktionshastigheder mod højre og venstre, de var lige store. Det vil altså sige, at den skal ligge i grænsetilfældet mellem de her to tilstande. Med andre ord, altså når delta G er 0. Så, vi har altså den her generelle ligning, som vi kan kigge på, og så har vi nu også en specifik udgave, vi kan bruge ved ligevægt, fordi ved ligevægt har vi lige fået defineret, at delta G, den skulle være 0, og ved ligevægt, der ved vi også, at den her reaktionsbryg y, den er lige med ligevægtskonstanten. Og så fin en ligning kan man jo ikke bare lade ligge, så lad os lige se, om ikke vi kan omskrive den til et eller andet sjovt. Vi kunne starte med at trække den her delta g standard fra på begge sider, så har vi ligesom fjernet vores 0 der, og så kunne man øl til dividere med gaskonstanten, og temperaturen er T på begge sider, så har man altså sådan her ud. Okay, og så kunne man gøre flere ting. Man kunne simpelthen tage eksponential funktion på begge sider, så kan man jo opløse den her naturlige logaritme, og så får man ligesom isoleret, hvad ligevægtskonstanten k er. Så det er jo en måde, man ligesom kan regne den ud på. Det er ret nice. Man kunne også gøre noget andet, man kunne i stedet for ligesom kigge på sådan vores delta G standard her og sige, den har vi jo også en anden definition fra, nemlig ud fra entalpien og entropien, så det kunne vi indsætte i stedet for. Og så kunne vi ligesom få sådan en udledning af ligevægtskonstanten K, som afhang af entalpien og entropien. Og som ville, så kunne man godt ligesom dividere igennem med den her brøk, sådan så man ligesom fik T'erne til at gå ud her ved entropien. Det kan virke sådan en lille smule weird, hvorfor vi gerne vil det, men det er der nu nogle historiske årsager til, at man har gjort. Så udtrykket her på højre side, det har et navn, det kalder man for van Hoff's ligning. Rigtig fint. Den her til venstre har ikke noget navn. Det er lidt synd for den, men den er nu ganske god alligevel. Og på den her måde kan vi altså koble, ja, ligevægtskonstanter med delta G standardværdier. Det er lidt nice at vide, synes jeg, at de her ligevægtskonstanter, de er ikke helt præcis de samme som dem, vi har arbejdet med under ligevægte, fordi det her er det, man kalder termodynamiske ligevægtskonstanter, som dybest set tager højde for to koncepter, som hedder aktivitet og fugacitet. Det har dybest set noget at gøre med, at når vi regner de her termodynamiske ligevægte, så er de sådan ret sharp præcise på at inkludere de her ting. Det gør vi ikke i ligevægtskemi, fordi det dybest set vil kræve, at vi skulle udregne en masse ting om sådan koncentrationen af alle ioner i en opløsning. Og forskellen er alligevel ikke super stor, så der er ingen grund til ligesom at komplicere det yderligere, men det betyder blandt andet, at de her termodynamiske ligevægtskonstanter, de er enhedsløse, hvilket er ret nice, fordi når man ligesom tager sådan en logaritme til noget, så er det jo en enhedsløs ting. Så det kan man blandt andet se sådan rent matematisk ud fra det. Men lad os lige tage de her termodynamiske ligevægtskonstanter og andre ligevægtskonstanter og sådan gemme den forskel til universitetet og så vende tilbage til, hvorfor at den her ligning, den hedder van Hoff's ligning, for der er nok en grund til, at den fik et navn og den anden ikke gjorde. Og det kommer så dybest set af, at vi kemikere, som det nok er rimelig tydeligt her på A-niveau, kan rigtig godt lide lineære funktioner, og hvis man kigger på den her, så kan man jo se, nå ja, det er jo egentlig også noget, man kan opskrive som en lineær funktion, hvis man ligesom vil plotte ting, for eksempel ved at plotte den her ln til k som sin y-værdi, og så 1 over temperaturen som sin x-værdi. Så kan man lave lineær regression, og det er jo det bedste, vi ved. Så lad os lige prøve at gøre det med et eksempel. Så hvis vi kigger på opløseligheden af kalciumhydroxid, så kan den måles, og man kan bestemme ligevægtskonstanter af forskellige temperaturer. Det er jo rigtig nice, for det kobler nogle af de her sådan ting, som vi har snakket om. OK. Det er jo en reaktionsbrøk, der ser sådan her ud, for når man havde faste stoffer, så kunne de jo ikke med i reaktionsbrøken, så den ser sådan ud. Så hvis vi laver nogle målinger, forskellige temperaturer, målt i Kelvin, og så den her opløseligheds-ligevægt, vil vi så have en opløseligheds-ligevægtskonstant, KO, som har enheden molær i tredje, som man kan se i reaktionsbrøken. Det har vi målt, og det kan vi så prøve at indsætte i noget, der ligesom har den her van Hoff-ligningsform på lineær façon. Og for at gøre det, der kan det være smart lige at omforme alle sine temperaturer til 1 divideret med temperaturen, for det var ligesom det, der skulle indsættes som x-værdier i det her plot, og alle ens opløselighedsprodukter til ln til det samme, for det var ligesom det, der skulle være y-værdien. Så det gør man. Plotter for noget, der ser rigtig flot og lineært ud. Har en flot R i anden værdi, der er ikke nogen punkter, der ligger sådan væsentligt fra. Og så ud af det her, der kan man jo så aflæse en masse ting. Man kan blandt andet regne ud, hvad
entalpi-standarden er, entropi-standarden er. Man kan også godt regne ud, hvad at for eksempel at ens opløselighedsprodukt vil være ved en temperatur, som man ikke har målt her. Så hvis du for eksempel skulle regne ned med 25 grader, jamen så kunne man jo bare indsætte i den her formel og sige, det er rigtig fint, vi indsætter bare værdierne, vi har heroppe fra, og så 25 grader, det er jo bare 273 plus 25 graders Kelvin, så får man ligesom det i Kelvin-temperatur, og bingo, det giver minus 12,22, og det var jo så ln til K0, så hvis vi gerne vil have K0, så skal vi lige tage vores eksponent af det. Og så giver det 4,93 gange 10 minus 6 molær i tredje. Og det ser også meget meningsfuldt ud i forhold til de andre tal her. Så det er altså noget, man blandt andet kan bruge det til, men man kunne som sagt også regne ud, hvad ens entalpier og entropier var. Så det var en måde at bruge Van Hoff-plottet på, og det var, hvad jeg havde at præsentere i denne video. Der kommer flere. Også i andre emner, og i mellemtiden så kan man gå ind på gymnasiekemi.com og hente noter og quizzer og meget mere. Og mange tak til Novo Nordisk Fonden for at have støttet hele den her AMU-serie.